Var du endnu mere syg? Jeg kan ikke tage på ferie uden at fucking blive syg. Det er simpelthen... Jeg er aldrig syg. Når jeg tager på ferie, så er jeg bare... Det er bare savet over. Lige sidder jeg på lidt... Børnerester. Camilla har taget børnene. Hun er smuttet fremme. Ej, hun er taget ud til svigermutter. Camping life. Så jeg kan ikke præcis at redigere, fordi jeg er fucking langt bagud. Jeg skal bare sidde her og boble, og bare sidde og redigere. Og jeg skal ikke sidde game. Du skal ikke sidde game. Og så glemte jeg. Jeg glemte at flash min laks på ferie. Så du må rende flashen herhjemme. For mig selv. Hey. Laksefar. 99 plus en kroner pant. Det er billigt. Okay. Så har jeg fået redigeret de sidste 2 dage færdige inden ferien og den første feriedag. Så skal lige huske at have noget føde. Og det var lige bare en uge nede og vejede os fede og drukket os fede. Så nu lige tilbage på sporet og lige få noget god nærende mad. Vi starter i morgen. Oh yes. Hvad? Hvor er stakken derhenne? Det er på baglummet. På baglummet? Hvorfor snakker du så om, at din luftvej de bliver blokeret, og du dør? Fordi at den er gift, der, når man ikke kan tåle det. Det kan altså godt gå op og gøre alt muligt fedt. Skulle ikke, når du bliver stukket i baglummet? Der er ikke noget med din luftvej at gøre. Måske bliver du stukket direkte ned i struben, så ja. Ja, det dør. Hør nu på mig. Din kone er døende. Ja, vi havde et godt run, skat. Hold fast. Ikke give op. Jeg giver op nu. Nej, du skal ikke give op. Jeg er ikke færdig med at redigere nu. Du må lige vente til, jeg er færdig med at redigere, så kan du give op. Hvornår må jeg komme hjem? Så jeg kan give op. Jeg er halvvejs inde i dag 2 på ferien. Så hvad siger du om en times tid? Halvanden time har vi kørt hjem? Hvis du skulle sige om et par dage, så ja. Om et par dage. Hvad med aftensmad? Skal jeg så bare droppe det her? Ja, vi spiser vi bare klokken... Hej! Hej! Det er ikke til dig. Er det ikke Molly? Nej. Så go away. Go away, big baby. Kan I ikke bare komme hjem klokken 5? Jeg kan ikke nå at lave mad, så. Jeg laver mad. Jamen, du kan ikke finde ud af at lave de der hapser, og så skal jeg sende det til dig. Altså, det er fandme ikke høje tanker, du har om mig. Jeg sender lige den opskrift, jeg havde tænkt. Okay, okay. Ja, gør det. Så kommer vi hjem klokken 5. Det er ordentligt. Hej. Fucking dramatiske kvinde, altså. Dramatiske kone. Hvis jeg klarer det, så husk at leve livet. Pas godt på pigerne. Find en kvinde, som er ordentligt med pigerne. Jeg elsker dig. Hvor er dem? Og sulten igen. Bare... Ja. Jeg blev stukket ned af en bi, en vips. Ja, så dramatisk hun er altså. Så. Ja, vi taler mest i gips, så. Det var en lille messenger-historie der. Du kan ikke finde ud af at lave maden. Åh, du har sgu nok ret. Jeg må da bestille nogle pizzaer. Let's go. Mad. Følg. Baby, der stikker af. Hej. Stikker du af, big baby? Hvad gør du, når du bliver 3 år, siger du? Måske flytter jeg så. Flytter du, når du bliver 3 år? Hvor flytter du hen? Hen til min egen familie. Flytter du hen til din egen familie, når du bliver 3 år? Ja. Holly, hvad farve er det nu, du håber, dine nye tænder de bliver? What? Lille. Ja, det er fordi, jeg har fortalt dig, at når man bliver lidt større, så taber man alle sine tænder, ikke? Og så sagde du, ej, jeg håber, mine nye tænder, de bliver lilla. Er det godt det? Ja. Måske. Jeg håber ikke, du flytter hjemmefra, når du bliver 3 år. Nej, det håber jeg heller ikke. Det er lidt tidligt. Jeg håber, du bliver her hos os. Kan du ikke det? Nej, det er fordi, jeg flytter jo. Hvor flytter du hen? Hvorfor? Men det er fordi, jeg flytter hen til nogle andre familier. Nogle andre familier? Vil du ikke bo ved os mere? Vil du ikke bo ved os mere? Men det kan ikke bare... Men det kan ikke. Hvorfor kan det ikke? Det kan bare ikke blive sådan mere. Det kan bare ikke flytte. Men så savner vi dig jo. Så græder vi hele tiden. Bliver ja. Vi... Men når jeg bliver sådan her, så flytter jeg hjem til jer. Så flytter du tilbage igen til os, når du bliver sådan her. Men når bliver du det? Det ved jeg ikke. Nej, det er ikke til at vide. Jeg synes, du skal vente med at flytte hjemmefra, til du er mange år. Okay. Okay. Måske når du er 30, kan du flytte hjemmefra. Eller 40. Men jeg flytter ikke nu. Åh, fuha. Vi er lige ved at blive bange. Jeg blev helt bange. Jeg tror lige, du er ved at flytte nu. Men det er du ikke. Så bliver vi glade igen. Det var godt, Molly. Hvad med dig? Bliver du boende et par dage nu? Er du bare på terrassedøren før? Ja, det gider jeg altså ikke med. Jeg stikker af. Det var godt. Jeg var lige ved at blive bange der. Skynd dig at sætte ned og få noget mad, Molly. Men nyd det. Bare fordi jeg...
det bliver lavet, når du flytter hjemmefra, så skal du selv lave det. Nå, det var dejligt. Mmm, tak. Prøv at se, Molly, jeg bløder på kinden. Brug det bare som døbebræt. Kan vi ikke godt please høre noget andet? Nej. Jeg råber til stået herfra. Nå, fordi den er det. Og vi har bare hørt dem der. Vi har bare hørt dem hver dag på ferie også. Jeg kan ikke. Det er skørt, familie. Leg, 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 kom og leg med mig. Yeah! Ej, hvor er det så dejligt. Og afslappen er det ikke her, men jeg er to. Jeg har et eller andet barn med mine fødder også. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, hvor er det hyggeligt det her. Jeg vil bare lige hen og sige hej. Du tiltrækker jo børn, det ved du godt. Der hvor du går hen, der kommer alle børnene også hen. Det er okay. Det er bare lige at råbe. Nu skal blive shut the fuck up. Molly, du må ikke sige det der, så de siger i videoen. Hvad sagde de egentlig? Hvad sagde de i filmen? De sagde ikke noget, de sagde shut the sidde op. Ved du lige fisken? Det er ikke fisken. Det er laksefar. Au, der var bidet laksefar. Du skal ikke bide i laksefar. Ja! Bidet laksefar i dig. Bidet af lakse datter. Go away. It is King Bubba Gametta. King Bubba, go away. Or you are the baby Bubba. Kom her, kom her, kom her, kom her! Du kan tage med kameraet. Hej. Molly, go away. I'm an Englishman in New York. Børnene sover, så er der bajer og EM-finaler. Det er sådan to her, fordi der er to halvleje. Der er også to hold. Vi er to mere. Der er også dommere. Der er vel et par linjedommere, et par... Ja, der er jo flere linjer. Flere linjedommere. Jeg skal nok glemme de 11 vigtigste. De 11 spillere jo. 2. 4. 6. 8. 10. Og 11. Men det andet hold har jeg også 11 spillere. Så er der straffespark, og jeg vil nok på Italien. Men det er mest fordi, at da jeg var i Italien, der drikker jeg mig fuld i vin. God droge. Og da jeg var i England, ja, der regnede det. Så let's go sunshine. Nu skal jeg ikke have flere af jer. Altså lige en sidste.